Ja, så byder vi velkommen til endnu en udsendelse her om Martinus kosmologi. Og jeg byder endnu en gang Per Brugs Jensen, forfatteren og foredragsholderen, velkommen her i studiet til endnu en omgang af Martinus kosmologi. I de sidste udsendelser har vi gennemgået en præsentation, kan man sige, en introduktion af forskellige fysiske og åndelige verdener og deres signalementer og karakteristika. Har vi prøvet at kigge på, hvad gør man, hvad laver man, hvad tænker man, hvordan ser man ud, og hvad foregår der egentlig i dem. I den sidste udsendelse for en uge siden, ja, der præsenterede vi visdomsriget. Et rige, hvor at man primært beskæftigede sig med fantastiske skabelser, med projektioner af åndelig materie, og hvor vi beskæftigede os med det, som disse væsener beskæftigede sig med, nemlig at skabe underholdning, nye materieformer, nye organismeformer, idégrundlag for fremtiden, bekendtgjort i Martinus kosmologi som Guds værksted, stedet, hvor tingene virkelig blev etableret. Og så går vi videre i denne udsendelse og prøver at give et, selvom det lyder så vanskeligt, et signalement af den næste, både energi i hele grundenergigennemgangen, som også er en del af denne udsendelsesrække, og også af det signalement af planet, som vi nu skal beskæftige os med, det som man kalder den guddommelige verden. Og nu er vi vel kommet i den situation, Per, som er lykken over alle lykker, nemlig at nu skal vi præsentere den verden, der er længst væk fra vores egen verden, i hvert fald både bølgemæssigt og oplevelsesmæssigt, og dermed også forståelsen af oplevelsen. Vi kan vel dårligt komme ind på et sværere spor, end at forsøge at skabe et signalement her. Det må jeg nok bekræfte. Så vi gør det umulige. Det vi prøver på at gøre lidt ved det. Og der kan man måske starte med at sige, at det selvfølgelig er en ren åndelig verden. Det er ydermere en hyperåndelig verden på den måde, at de væsener, der er hjemmehørende i den guddommelige verden, de beskæftiger sig slet ikke med de materie, panoramaer, selv i åndelig materie, som finder sted i visdomsriget. Det har man simpelthen udlevet. Og når der overhovedet er en guddommelig verden til at afløse visdomsriget, og hvor man igen må forstå, at der ikke er nogen skarp grænse, noget skarp skille mellem disse verdener, fordi det er åndelige verdener utrygtigt alle sammen. Når det ikke desto mindre er en guddommelig verden i fortsættelse af visdomsriget, så er det jo fordi meningen med det hele, det er jo at berige det enkelte levende væsen med en livsoplevelse, som er tiltrækkende, som er attroværdig, som har værdi for det påkendende væsen. Og den form for livsoplevelse, der kan lade sig gøre i visdomsriget, hvor ophøjet og fantastisk og utrolig den end er på en lang, lang række områder, så vil den ikke desto mindre på et eller andet tidspunkt blive udlevet, simpelthen fordi den til trods for sin karakter alligevel er kendetegnet ved nogle begrænsninger, nemlig de begrænsninger, der ligger i det enkelte visdomsvæsens egen struktur, i dets egen skabeevne særlige udformning. Kan man sige, at de bliver mætte af at vise sig frem? De bliver mætte af at vise sig frem på de måder, der kan lade sig gøre i henhold til den struktur, hver enkelt visdomsvæsen har til rådighed, og som må ses i en slags forlængelse af den fysiske fortid, det har bag sig langt tilbage i tiden. Altså, vi er egentlig fremme ved, at vi er individualister, gudskelov og hurra for det. Ja, ja. Men det skaber altså også en begrænsning på længere sigt, nemlig i de erfaringsgrunde, som er. Ja, det gør det, fordi hvis vi tænker på os selv som udgangspunktet for den proces, vi har prøvet at beskrive i de tidligere udsendelser, så har vi jo en fysisk organisme, der følger en bestemt byggeplan. I den er der indrettet en række sanser, der også giver os andel i den fysiske virkelighed på nogle ganske bestemte måder. Dem kalder vi at se, og vi har farver, former osv. Vi kalder det at høre, vi kalder det at smage, at lugte osv. Og disse måder at opleve på rummer jo en masse fornyelsesmuligheder i sig, men samtidig er de også udtryk for en slags begrænsning. For eksempel kan man ikke se uden for de der 7 farver, som ligger i solspektret. Man kan ikke se ind i det ultraviolette, eller man kan ikke se ind i det infrarøde. Kunne man det, så vil verden pludselig se ud på en anden måde, end den gør nu. Eller vi kunne sige, man kan ikke se som fluen. Man kan ikke se som fluen eller guldsmeden. Man kan ikke
hellere høre verden på den måde, som for eksempel en flagermus kan, for den hører lige så detaljeret verden, som vi ser verden. Det er en helt anden måde at opleve den på. Men altså, uanset hvem, hvad for en væsenstype man taler om, og nu kan vi så holde os til mennesket, så er man ligesom låst inde i det sæt muligheder, som de sanser repræsenterer, man har. Man har også kun to hænder, for eksempel, at skabe med, og det gør, at man skaber inden for de muligheder, som hænderne stiller til rådighed, indtil man så kan forlænge det med maskiner osv. Men altså hele organismen, som den er udformet, og specielt med hensyn til de sanser, der er i den, sætter nogle grænser for, hvordan man kan opleve tilværelsen, og også hvordan man kan skabe, fordi man skaber jo ud fra det, man har erfaret gennem det, man oplever. Hvis vi så ser på den, vores egen organisme nu, i det udviklingsforløb, den passerer igennem, først ind i den fysiske del af det rigtige menneskerige, så ind i den åndelige del af det rigtige menneskerige, hvorved man får kontakt med den rent åndelige verden permanent, så videre frem til visdomsriget, vi beskæftigede os med sidste gang, ja, så må man gøre sig klart, at man er stadigvæk i en vis forstand præget af den fortid, man havde som fysisk væsen i den fysiske menneskeorganisme. Og dette præg, det viderefører sig altså, om end det udvikles og udvides osv., men alligevel så sætter det stadigvæk visse rammer og grænser for, hvad man kan opleve og hvad man kan skabe. Og det er disse grænser, der medfører, at på et tidspunkt, så bliver skabe- og udfoldelsesmulighederne i visdomsriget, som de der kan lade sig gøre, gennem maksimal udfoldelse i den åndelige materie, det bliver trods alt udlevet. Det tager år millioner at nå dertil, men det bliver udlevet på et tidspunkt. Nu siger du år millioner. Der er sikkert mange lytter, der vil sige, jamen gud, skal man opholde sig så længe hver sted? Ja. Men tiden eksisterer jo ikke som sådan. Det er det ene, men det andet der, som er det helt afgørende, det er, at man opholder sig kun de enkelte steder. Nu er det altså sådan set ikke steder, når man har det støtte. Det er en sag for sig. Tilværelsesplaner, ja. Ja. Man opholder sig de pågældende steder kun så længe, man har interesse i det. Det er fuldstændig frivilligt hele tiden, og det er dybest set et spørgsmål om sult og mættelse. Så længe disse planer kan give en noget nyt, en fornyelse af livsoplevelsen, og man kan skabe på en måde, som har interesse for en selv, fordi det er jo lysten, der driver værket stadigvæk, og hvis lysten begynder at mangle, så er det simpelthen fordi, at man er midt af det hele, sådan som man kan. Man kender det efterhånden så godt alt sammen, til trods for den utrolige rejse. Men at når man har været der i millioner år, så bliver det altså efterhånden velkendt det hele inden for rammerne af det, som ens struktur stiller sig rådighed. Så det var faktisk to ting, hvis vi skulle opsummere. Ja. Den ene var begrænsningen i den personlige struktur, altså ja, de erfaringsgrundlag, de sansebegrænsninger, der måtte have været i... Og skabebegrænsninger. Og skabebegrænsninger, ja. Og derfra så videre til en mættelsesstruktur, som ligesom har udtømt, skal vi sige, variations- og associations... Ja, men når en mættelsessituation? Ja, vi har faktisk de to strukturer. Ja. Og så længe man ikke har nået mættelsestadiet, så har man stadig interesse i at beholde kontakten med den pågældende plan. Og så længe man har den interesse, føles det aldeles ikke, som om tiden går langsomt. Den flyver tværtimod af sted. Man er overhovedet ikke sans for tiden, for man er optaget af projekterne og samværet med de andre, og alt det, de kan kaste af sig gensidigt. Det er det, man er optaget af, og tiden er fuldstændig sekundær. Og på den måde kan man også sige, at det er rigtigt, hvad du siger, at den eksisterer faktisk ikke. Den eksisterer lige så lidt, som tiden eksisterer for en mand, der fordyber en spændende bog, og timerne drøner afsted, og han har jo ikke det mindste fornemmelse af det. Så er det lige sådan her, man har ikke det mindste fornemmelse af tiden. Det er en slags intensitet. Opholdet, ja, det er oplevelsesintensitet. Det er nuet, man oplever og er optaget af. Og så længe det kan fyldes med kvaliteter, der giver en tilstrækkeligt, så er man der og med hele sin sjæl. Men når man når grænsen for, hvad det kan give, så er tiden kommet til at drage videre, om jeg så må sige. Og den sidste mulighed, der består for stadigvæk at trække noget nyt ud af den struktur, man har til rådighed, det er altså den guddommelige verden. Der som sagt også er en rent åndelig verden, og næsten i endnu højere grad en visdomsriget, fordi der er materierne så forfinede, så tynde, om jeg så må sige, så lette og luftige, som det overhovedet kan lade sig gøre. Og derved bekræftede det sig også, hvad du før sagde, at det er den verden, der ligger længst borte fra den verden, vi er i nu, altså den tunge fysiske materie. Her er vi begravet i de tungeste materier, man kan tænke sig. I den guddommelige verden er man forbundet med de letteste materier, der overhovedet kan tænkes. Når Martinus kalder det for den guddommelige verden, så er det, fordi det er en verden, der repræsenterer Guds eget udsigtspunkt. Det punkt, hvorfra Guds jagt har sig selv og har overblik over både sig selv og dermed hele
det verdensalt, der eksisterer som opretholdelse af Guds egen skabeevne og skabeformåen. Det er Guds eget udsigtspunkt, og det vil sige, at man borger i den guddommelige verden, så ser man så at sige verden med Guds egne øjne, og man skaber på Guds vegne i det omfang, man overhovedet skaber. Man skaber så til gengæld i allerhøjeste grad, men man folder det ikke ud i den åndelige materie, i de enorme panoramaer, som sker i visdomsriget. Hvorimod det nærmest er en slags modeller, kan man sige, hvor man fremstiller selve pointerne i det, man før var optaget af og udfolde i stor skala. Ja, det må vi nok hellere lige få en lille forklaring. Ja, fordi den guddommelige verden er jo den verden, hvor intuitionsevnen kulminerer. Det er jo altså den grundenergi, der bærer den guddommelige verden. Det er intuitionsenergien. Og foruden intuitionsenergien som sanseevne betragtet, er væsens evne til at stikke sugerøret ind i Guds databank, i Guds samlede vidensbank, så er der også evne til at undfange idéer. Og det er jo de skabekim, som alle projekter tager deres udgangspunkt i. Og det er disse idéer, der videreføres i visdomsriget og foldes ud i fuld skala i den åndelige materie. Men væsenerne, der er færdige med visdomsriget og lever i den guddommelige verden, de nøjes med, så at sige, at folde idéerne ud i modeller, i små, lette, luftige modeller. Det er det nærmeste, jeg kan komme ligesom at forklare, hvad det handler om. Ja, det er at folde dem ud i modeller, sådan at det egentlig kun er pointerne, man nøjes med at fremstille. Det er næsten som vittigheden med de her to fyre der, som kender alle historier, og som har dem i et katalog, og de nævner bare numrene fra hinanden, så griner de. Nummer 287. Og det er lidt i den retning. Selvfølgelig kender man ikke pointen sådan, at der ikke er noget at grine af i den guddommelige verden. Fordi man er stadigvæk genial til at finde på nyt og nyt og nyt og nyt. Men man gider ikke, så rent ud sagt, man gider ikke længere folde ud i fuld skala i den åndelige materie. Man nøjes bare med at komme frem med pointerne, med facitterne hele tiden. Så det er en utrolig koncentreret verden. Der stiller de allerhøjeste krav til skabeformåen, til fornyelse af skabelsen. Fordi der er ikke, det kan ikke kamufleres, så at sige, i materieformationer. Det er selve facitterne, man ryster af sig hele tiden. Så det er uhyre koncentreret. Men på den måde muliggør den guddommelige verden altså endnu en gang en fornyelse af ens mulighed for at opleve, at underholde hinanden og at skabe. Kan man lave, ligesom der er en forskel på den gamle kunst, som vi kender. Vi kender den gamle kunst, den naturalistiske kunst fra, hvad skal vi kalde det, fra forrige århundrede og før den tid. Romantikken? Ja, i det hele taget. Og så frem til begyndelsen af det århundrede, hvor at den abstrakte kunst begynder pludselig at komme lidt frem, kan man sige. Kan man egentlig drage en sådan... Jo, man kan godt lave et billede af... Man kan godt ligesom trække lidt på det på den måde, at den abstrakte kunst, den er jo i mange tilfælde netop en præsentation af principperne i det, som er det bærende i den naturalistiske kunst. Ja. Det er så at sige skelettet i den naturalistiske kunst, man præsenterer i den abstrakte kunst. Og på den måde kan man også sige, at det, man udfolder i den guddommelige verden, det er ligesom skelettet i det, pointerne i det, som er det afgørende i visdomsriget. Og af samme grund, så kalder Martinus jo visdomsriget for Guds værksted, hvor det hele udfoldes i stor skala, mens i forhold hertil, den guddommelige verden beskrives som Guds tegnestue. Det er der, idéerne til projekterne tager deres udgangspunkt. Og man kan sige, at de undfanges i den guddommelige verden, så videreføres de af visdomsvæsenerne i visdomsriget og foldes ud i stor skala der. Så der er så sådan et samkvem imellem væsenerne i den guddommelige verden og væsenerne i visdomsriget. Men de væsener, der er nået frem til den guddommelige verden, befatter sig utrygt kun med idéerne, med disse abstrakte former og skeletter osv. Altså... Velkommen til udsendelsen om Guds tegnestue. Når nu, at man skal forestille sig i sin tanke, hvordan disse væsener for det første ser ud, og det de foretager sig, så er denne yderst lette materieform, som den guddommelige verden består af, den er selvfølgelig utrolig vanskelig at beskrive. Kan man sige, at de ligner lysfænomener, eller hvor langt er vi kommet i organismeforfinelse? Ja, jeg vil nok sige, at altså, det er jo her, vanskelighederne melder sig. Fordi jeg kan godt inde i min egen bevidsthed ligesom se, hvad det handler om. Men det er fantastisk vanskeligt at konkretisere det netop, fordi det er super abstrakt.
Det er lige så abstrakt, så hvis man tænker sig, at en snekrystal, den var eksponent for en vældig stor plan, en vældig stor skabelsesplan, der så at sige er nedlagt i snekrystallen som nogle muligheder, og som snekrystallen, sådan som vi ser den, er det foreløbige udtryk for. På samme måde er den måde, væserne viser sig for hinanden på i den guddommelige verden, at det er knyttet til disse abstrakte modelskabelser, som finder sted i denne facitskabelse. Fordi det gælder stadigvæk, at man er det, man tænker. Men det, man tænker i, det er utrygtigt ultra, hyper, super abstrakte formationer og ting og sager. Og jo mere abstrakt det bliver, jo mere fjerner det sig netop fra det naturalistiske. Og skal vi danne sådan en forestilling om det, så må vi jo netop tage fat i det, som du var inde på det. Altså de abstrakte malere kontra de naturalistiske malere. Men altså de ting, man beskæftiger sig med i den guddommelige verden, det er jo ikke noget så banalt som altså hvordan et træ kan fremstilles i dets principielle, skeletagtige, abstrakte byggeplansform eller noget i den retning. Det er jo ophøjet og sublimt i en sådan grad og på en sådan måde, at jeg ved simpelthen ikke, hvordan man skal forklare det og konkretisere det, hvis ikke man kan stille sig tilfreds med at, ligesom at hæfte sig ved, at det er pointer, der serveres, så at sige, uden nogen iklædning, uden nogen materiel påklædning. Men det er jo samtidig så utrolig udfordrende, rent åndeligt for de væsener, der beskæftiger sig med det, at netop i denne udfordring ligger der en mulighed for at aftvinge dem interesse for det. Og det er derved, den guddommelige verden kan blive en fornyelse, der træder i forlængelse af visdomsriget, der utrygtigt er udlevet. Det er de enorme krav til intellektet, ikke mindst, det stiller at håndtere disse projekter og disse skabelser, og forstå dem i forhold til hinanden. Det at forstå hinanden stiller de allerhøjeste krav til erfaring, intuition, intelligens og hukommelse, som er kommet med i købet, fordi hen ad vejen, altså det var jo i det rigtige menneskerige, at hukommelsen var latent, men så i visdomsriget spirer den frem igen og har en vis bæredygtighed i den guddommelige verden. Ja, det vender vi skal kigge lidt nærmere på. Ja, og det lyder jo i sig selv abstrakt, ikke? Netop. Hvis vi nu skulle kigge på de riger, vi nu har været igennem, det egentlige menneskerige. Må jeg godt afbryde dig noget af det, og så komme med et eksempel på, hvordan man måske kan anskueliggøre, hvad det handler om. Hvis nu man tænker sig det er omsat i et kemisk anliggende, så kan man tænke sig, at det ene væsen kommer med en kilometer lang kemisk formel, som foldes ud i den åndelige materie. Der står den, og så er der altså op til den anden at forstå, hvad det er, der står, og svare på det på en relevant måde. Det er det handler om. Mm. Ja. Det er et godt billede. Ja. Fordi det giver os også et indtryk af, at der jo bag sådan en formel dækker sig et mægtigt projekt. Det er jo det. Den er eksponent for et kæmpemæssigt vidensområde, og det er det, der lige inddrages i den ene formel. Og så snart man er færdig med den, så kommer der en ny og en ny, og det hele forløber jo i et meningsfuldt forløb, som er stadigvæk en videreførelse af det at fortælle hinanden historier. Men nu er der altså pointerne, man nøjes med at servere lynhurtigt. Det er ping-pong med pointer hele tiden. År millioner efter år millioner, for det er også det, det handler om her. Og det viser noget om, hvilken fantastisk kapacitet disse væsener de har. Kunne vi, hvis vi skulle kigge på den oplevelse, som disse væsener har, så kan vi jo så begrunde den i, at de jo også befinder sig et sted, hvor de er tæt på kilden. Der er jo i, for eksempel i kristendommen et ord, som ikke altid bliver taget så meget frem, nemlig mennesket i Guds billede. Og vi er vel tæt på, skal vi kalde det, det sted, hvor at det kan fuldkommen gøre os. Hvor vi begynder at røre på os. Fordi her er der vel en samklang og en evne til at gribe ind i hinandens evner, talenter og sammenfatte cocktails ud over alle grænser, som kan begynde at give os et omfang som levende væsen, der er. Og men ikke guddommen selv, for det er jo selvfølgelig umuligt, men jamen det er faktisk tilfældet. Ja. Fordi man må jo forstå, at i den guddommelige verden, der er væsenet ikke alene bevidst i sig selv som en del af Gud. Men den måde Gud er konstrueret på, om jeg så må sige, indebærer, at det væsen, der identificerer sig selv med Gud, sådan som det kan lade sig gøre i den guddommelige verden, faktisk
oplever og skaber på Guds vegne. Men vel at mærke, på den måde vedkommende har indstillet sin egen sansning og sin egen skabeevne på det pågældende tidspunkt. Så der er stadig forskel på den enkelte Guds søn, det enkelte individ og guddommen på den måde, at Gud skaber jo gennem alle individer samtidig hele tiden, mens det enkelte individ skaber inden for sin egen lokalitet, inden for sin egen strukturs domæne, men på Guds vegne, og på en sådan måde, at den skabelse, der udfoldes, den hele tiden er i samklang og integreret i den samlede skabelse, som Gud udfolder. Og så det stiller de højeste krav til intuition og at skabe kunst. Og også i det ligger der en enorm udfordring til væsenet, som er med til at aftvinge skabelsen interesse hos vedkommende. Men det, man kan betone, det er, at væsenet er virkelig så integreret i Gud, og så bevidst i sin rolle som Guds skabeorgan, at man faktisk kan identificere de to væsener helt med hinanden. Der er ikke noget i Guds skabelse, som vedkommende ikke kan få adgang til, hvis den pågældende vil det. Og der er ikke noget i Guds skabelse, som den pågældende ikke selv kan bidrage til, hvis den pågældende vil det. Helt suverænt og kompetent. Og det er derfor, Martinus kalder denne verden for den guddommelige verden. For der er væsenet på højden med Gud selv, er så at sige ét med Gud i alting. Når nu man har befundet sig i denne verden i lang tid, så har man jo, hvis man tager et blik tilbage i de verdener, der er foreløbig blevet beskrevet, så har vi jo lige fra dyreriget, og hvor vi befinder os jordmenneskeheden, ind til det egentlige menneskerigets fysiske sektioner, dens åndelige sektioner nu, visdommens rige og nu den guddommelige verden, der har vi jo været sammen med andre levende væsener i meget stærk grad. Vi har i allerhøjeste grad fra slutningen af vores rige, beskæftiget os med hinanden i utrolig fantastisk grad. Altså i næsten, det er det, der handler om simpelthen. Ja, det i døgnets 24 timer, hvis man kunne bruge det udtryk. Ja, og man kunne måske forestille sig, at det enkelte individ fik også en mættelsesgrad af noget sådant. Og jeg ved ikke, om man kunne prøve at anskueliggøre det. Ja, altså der peger det på noget, som er det helt fantastiske ved Martinus' kosmologi, altså ved den virkelighedsbeskrivelse, han præsenterer os for. Fordi man skulle jo mene, at det at blive knyttet til selve højdepunktet i Guds bevidsthed, det allerhøjeste, der kan lade sig gøre, at det måtte være et så enestående privilegium og så vidunderligt, at det ville man ikke for nogen pris miste nogensinde, eller bringe sig ud af kontakt med nogensinde. Men det sker faktisk ikke desto mindre, til overraskelse for næsten alle, der har sat sig ind i Martinus' kosmologi. Og hans forklaring på det, det er jo at den, at sult- og mættelsesprincippet, som han jo gør meget ud af at forklare, det gælder også i den guddommelige verden. Efterhånden, som man har levet i selv den guddommelige verden i år millioner, så begynder selv de muligheder, der der frembyder sig, de begynder at blive trivielle. Man kan ikke forny sig selv længere, man kan ikke forny tingene, man kender det hele mere eller mindre, og det betyder, at selvom det kun er meget beskedent i begyndelsen, men så er det ikke desto mindre umiskendeligt, at kedsomhed som en slags snigende slange kommer ind i paradiset og frister til nogle helt nye ting, nemlig ting, som skal til for, at der nu på dette grundlag kan skabes tilpas fornyelse i livsoplevelsen til, at den er vedkommende, at den er troværdig, at man gider have med den at gøre osv. Det samtidig for lytteren vanvittigt, at kedsomhed kan indtræde i et sådan spil. Jamen altså, hvis nu man tænker sig en skakspiller, som har spillet skak, lad os sige, at han havde liv på 1000 år, han var ultrageni i skak, ikke? Og man tager skakspillets utrolige variationsmuligheder i betragtning, og man tænker sig, at han var i stand til at opsummere alle de erfaringer, han gør hele tiden, så er det klart, at han vil til sidst komme til, at det hele er et fedt, trods alt. Han kan det hele udenad, og der er ikke nogen nye udfordringer af nogen art osv. Og det er sådan set det, der gælder, når opholdet i den guddommelige verden har varet tilstrækkeligt længe. Selv de enorme, krævende ting, som det ophold sig der drejer sig om, selv det bliver altså udlevet på et tidspunkt, kan ikke frembyde nye udfordringer, kan ikke give noget nyt osv. Og det gør simpelthen, at interessen for det stagnerer og vender sig imod et eller andet, der skal til for at bryde denne situation og skabe en fornyelse i tilstanden. Samtidig gør det forhold sig også gældende, at det er jo en lysverden, om man så må sige. Mens dyreriget kan siges at være det sted, hvor det dybeste mørke, den største uvidenhed råder,
så er den guddommelige verden det sted, hvor det højeste lys, den højeste viden om alting, råder. Og det betyder, at når man har levet der tilstrækkeligt længe, så begynder man også så at sige at blive midt af lyset, blive træt af lyset. Det er så at sige skærende i en vis forstand. Det er alting er lys i lys i lys i lys, og det betyder, at det kontrastprincip, som skal til, for at man kan skille det ene fra det andet, det begynder at svigte. Og det er jo netop Martinus' fortjeneste, at han har fremhævet dette kontrastprincip. I meget høj grad. Og vel også sagtens noget, vi må næsten sætte en finger på og ringe med en stor klokke, lige her, hvor vi er nu. Nemlig der, hvor du for første gang præsenterer kontrastprincippet i en utrolig udgave, nemlig at man bliver mæt af at være lige der, hvor vi nu befinder os. Ja. Altså det er utroligt. Ja, det er utroligt i en vis forstand. I en vis forstand. Men meget forståeligt i en anden forstand. Når man tænker på kontrasten, Kugle er der 6 millioner gange. Ja. Altså, der er grænser. Ja, eller gåsesteg, hvis det nu er det, men der er ens yndlingslivrette, ikke? Hvis vi nu skulle sige, hvad sker der nu ved væsenet, når at det mærker denne impuls? Ja, altså jeg vil nok, inden jeg svarer på det, nævne en ting mere, som er med til at forklare det, som jeg svarede. Nemlig dette, at en ting mere, der gør sig gældende for væsener, der har levet i den guddommelige verden, og som har visdomsriget bag sig, og som yderligere har også det rigtige menneskerige bag sig, det er jo, at det er et væsen, der igen år milliarder og år milliarder kun har kendt til godt. Fordi den åndelige verden er jo utryggelig en verden af harmoni og højst livskunst, kærtegn osv. Så det vil sige, at man har kun været præsenteret for faktoren godt i lange, lange, lange tider. Mens faktoren ondt, som vi kender den, kun er en abstraktion efterhånden. Efterhånden et fjernt minde, som næsten ikke eksisterer i bevidstheden mere. Men da denne faktor ondt ikke desto mindre er holdepunktet for det gode, altså den faktor, på hvilket det gode skal vægtes, skal opleves som en realitet, så er det nødvendigt, at det er til stede i et vist omfang. Men når man har levet under det godes indflydelse i så lang tid, som væsenerne, der er ved at have udlevet den guddommelige verden har, så bliver det altså aktuelt på en eller anden måde at få fornyet kendskabet til det onde på en sådan måde, at man stadigvæk kan værdsætte det gode. Og netop det fører frem til svaret på det spørgsmål, du kom med før, om hvordan væsenerne så reagerer på situationen, hvad de griber til for at klare frisag. Og svaret er, at de for at bruge Bibelens mytiske fremstilling af processen og situationen, at de falder for fristelsen til at plukke af kundskabens træ på godt og ondt. Det, som var det eneste forbud, der rådede i paradisets have. Og her er vi jo så fremme ved en myte, vi kender fra det gamle testamente, og som er genial derved, at den netop beskæftiger sig med menneskets situation i den guddommelige verden. Den guddommelige verden, som eksponent for den åndelige verden generelt, er paradisets have. Og alle de buske og træer, som det var tilladt at spise af, det er alle de oplevelses- og skabemuligheder, der er tilladt i paradisets have. Det eneste forbud, det gælder jo kundskabens træ på godt og ondt. Og det er et symbol på den selviske væremåde. Den selviske væremåde. Egoismen. Det er forbudt i paradisets have. Fordi det er i strid med de spilleregler, der gør, at paradisets have er paradisisk utrygtigt. Og derfor er selviskhed forbudt. Og derfor er det forbud, der gælder. Hvis man overtræder det forbud, kan man simpelthen ikke længere opholde sig i paradisets have. For så kommer man i konflikt med spillereglerne, og det sørger af sig selv for en fordrivelse fra paradisets have. Så kan vi jo så komme ind på, og det forstår jeg, det skal vi om lidt, så kan man komme ind på, jamen, hvordan fuldbyrder det sig så i praksis? Ja, vi skal høre, hvordan Adam bed i æblet. Grunden for Adams bid ligger altså i kontrastprincippet. Ja, og så i dets udtryk som sult og mættelse. Og rent praktisk. Nu er vi i den guddommelige verden. Vi har det fantastiske, umådeligt begavet og kreative og inspirative væsen, som kan gå ned i alle levende væseners oplevelser og er et med facitter og lignende. Og nu opstår den første virkelige problemstilling i en verden fuld af kærlighed og lys og så videre, som en modsætning. Hvordan gør væsenet så rent faktisk? Hvordan klarer det sig ud af denne knibe? Ja, altså Adam har fået et problem. Det må roligt sige. Adam er jo her
begrebet for Gud og mennesket, mennesket i den guddommelige verden, eller væsenet i den guddommelige verden, fordi under hele det forløb, vi har talt om, der har det jo forandret karakter, sådan at vi kan ikke tale om et menneske længere i den forstand, vi er mennesker. Det har jo antaget helt nye dimensioner, og det har det alene i kraft af de enorme projekter, det har beskæftiget sig med bevidsthedsmæssigt under sin færd, specielt frem gennem visdomsriget og den guddommelige verden. Men altså Adam, det guddommelige væsen, har fået et problem på et tidspunkt, nemlig det problem, vi var inde på før, at der dels ikke rigtig kan skabes fornyelse i lysoplevelsen, at alt er lys i lys, og i øvrigt også, at det kniber med at registrere den personlige individualitet. Hvilket er en konsekvens af det forhold, at væsenet jo har levet i en vi-indstilling, lige så længe det har været knyttet til den åndelige verden. Der lever man jo ikke på jeg har gjort dit og dat og så videre, men vi gør dit og dat, fordi man hele tiden lever i bevidstheden om, at man skaber på Guds vegne sammen med alle de andre, der lige så godt er Guds manifestations- og sanseredskaber, som man selv er. Det vil sige, det er også en meget vigtig ting egentlig, at ja, individualitets at nævne som basis for en skal vi kalde en vending. En vending og en konflikt, ja, i den her sammenhæng. Netop. Og så dette, at væsenet under indtryk af dette gode, det har været underkastet igennem over milliarder, efterhånden har fået så abstrakt forhold til begrebet det onde, der er det godes modsætning, også forudsætning for at kunne opleves og værdsættes, at disse forskellige sider af sagen tegner til sammen Adams problem, som skal løses på en eller anden måde. Og den eneste mulighed, der består for Adam, det er på en eller anden måde, først og fremmest, at få fornyet kontakten med modsætningen til lyset og fuldkommenheden. Og det er jo mørket og ufuldkommenheden. Og da vi taler om et væsen, der utryggeligt har den højeste status, man overhovedet kan opnå, så kan det ikke lade sig gøre fra det ene øjeblik til det næste, rent organisk, om jeg så må sige. Væsenet kan ikke undergå en forvandling fra det ene øjeblik til det næste, der imødekommer det behov, det har. Og derfor har det kun én eneste mulighed, og det er i sin erindring, altså ved hjælp af sin hukommelsesevne, at søge tilbage i fortiden til den gang, det levede under sådanne forhold, som var domineret af mørket. Og det vil først og fremmest sige tilværelsen i den fysiske verden. Det vil sige, at det må huske sig tilbage til den tilværelse, vi tog som udgangspunkt for hele denne rejse her. Planteriget og dyreriget. Og det jordiske menneskerige, som vi selv tilhører. Her har man nemlig en periode, hvor det onde er blevet oplevet i fuld skala, for fuld udblæsning, om jeg så må sige. Og i utrolig mange forskellige versioner. Og det betyder, at der i væsens hukommelses læme, altså i dets øjnestruktur, der er der opsamlet en masse erindringer, der skriver sig fra alle disse oplevelser. Det er akkumuleret og samlet op, og er der opbevaret i væsens øjnestruktur. Og det har det også med sig frem igennem færden i de åndelige verdener, og det vil sige, at det også er til stede i dets struktur i den guddommelige verden. Men da det har været optaget af lyset og lysets muligheder og alt det, vi har talt om, så har det overhovedet ikke beskæftiget sig med det. Det har slet ikke indset det eller sanset det eller på anden måde stillet ind på det der mørke materiale, som det har i sin erindring. Men nu, hvor det begynder at opleve den konflikt og de problemer, som vi netop har været inde på, så sker det en dag, at det kommer i tanke om hele dette mørke materiale, det har i sin erindring. Og under indtryk netop af de forskellige faktorer, der er, rummer problemet, eller frembringer problemet, så forsøger det i sin erindring at vende tilbage til den tid, hvor det levede under indtryk af mørket. Altså som hukommelse? Igennem en hukommelsesproces. Og det kan det altså gøre, fordi at væsenets hukommelses evne netop på det stadium er meget tæt på at kulminere. Vi var jo tidligere inde på, at for det jordiske menneskes vedkommende, der er hukommelsen degenererende, og den bliver faktisk helt latent i det rigtige menneskerige, og kan undværes, fordi intuitionen så træder i kraft i stedet for. Men når så væsenet træder ind i visdomsriget, der afløser det rigtige menneskerige, så begynder hukommelsen at udvikle sig igen, og den får en endnu stærkere position i den guddommelige verden. Og det betyder, at der er et ganske godt hukommelsesgrundlag, der er en ganske god evne til stede for at kunne præstere den ting at huske tilbage til en så fjern fortid, som der væsenet levede som fysisk væsen og var udsat for det ondes påvirkninger, altså for smerter og ubehag og alt det der. Ja, for der skulle vi måske lige nævne Martinus' helt glimrende definition på det onde, ikke?
Altså det ubehagelige. Ja, han kalder det jo det ubehagelige gode, ja. Og det vil man jo forstå endnu højere grad, når vi nu har afsluttet den fremstilling, jeg netop er inde på i øjeblikket. Fordi det der sagen, det er nemlig, at i det øjeblik, altså de fristelser, væsenet har, der går på, at det skal benytte sig af den mulighed for at vende tilbage til mørket gennem en hukommelsesproces, det er i virkeligheden det, der i Bibelen svarer til, at slangen kommer og frister i første række Eva. Og det er simpelthen, fordi hun repræsenterer symbolisk det i mennesket, der repræsenterer fremtiden, mens Adam mere repræsenterer det, der er fortiden. Og denne slange ved godt, at hvis den vender sig til Eva, der står for fremtiden, så har slangen også mulighed for at vinde Adam for det samme projekt, som der her taler om. Altså, Adam, det er jo alt det indarbejdede lyse, ikke? Ja. Og man kan jo egentlig sige, at Eva så er også længslen efter noget andet. Ja, det er der mange betydninger i, men jeg tør ikke komme ind på dem her. Dels for ikke at udviske det billede, jeg gerne vil prøve at tegne, og dels fordi en del af det er egentlig også for abstrakt til at kunne rigtig præsentere sin mikrofon. Ja. Vi kan måske hele vejen ligesom komme ind på det ved at vende tilbage til emnet i nogle sammenhæng, hvor det er helt klart, hvad det egentlig er, det handler om. Men det vi foreløbig kan gøre os klar, det er, at det lykkes slangen at overtale i første række Eva og i næste omgang Eva Adam til at overtræde dette forbud. Og det sker nemlig ved, at væsenet for første gang søger, vender sig mod mørkets princip som noget, der har interesse for det. Om end det kun kan ske igennem en hukommelsesproces eller en hukommelsesakt, så er det ikke desto mindre udtryk for, at væsenet har længsel efter mørket. Og det har det jo af de grunde, vi har været inde på, og som fremkalder dets krise i den guddommelige verden. Og den slange, der er tale om, det er jo altså dette kontrastprincip, der virker i væsenet. Behovet for fornyelse hele tiden. Behovet for at kunne sanse. Behovet for at kunne sanse på grundlag af en fornemmelse af egen individualitet osv. Og der er det altså, at Adam og Eva plukker af kundskabens træ på godt og ondt. Og med det selvfølgelig, at de fordrives fra paradisets have. Og det sker i praksis på den måde, at det, at det lykkes at få kontakt med mørket gennem hukommelsesakten, det giver et resultat, der tilfredsstiller væsenet med hensyn til de problemer, det har. Og det resulterer i, at det jo også får smag for det på længere sigt. Det får lyst til at vende tilbage til det gang på gang. Og det er jo det, der i Bibelens Adam og Eva-beretning er udtrykt på den måde, at Eva skuede kundskabens træ og så, at det var godt at skue. Og da de så smager af frugten, så er den også god at smage på. Men det, det resulterer i, det er jo netop det, slangen har profeteret som virkningen af det, at de ligesom Gud får kendskab til godt og ondt. Og dermed er det jo også sagt i Bibelen, at dette kendskab havde Adam og Eva i deres status som Adam og Eva faktisk ikke til rådighed. Hvorimod Gud havde det. Og altså, det er jo klart, fordi Gud, fra Gud, ja. Ja, fordi Gud omfatter jo alting, og dermed også den fysiske virkelighed. Og det er det område, hvor Gud hele tiden har sin viden om det onde til stede og intakt. Så Gud som helhedsvæsenet kender hele tiden forskel på godt og ondt. Men Adam og Eva, der har levet i Guds lyszone i umådelige tider, har glemt det onde, eller det er kun en abstraktion for det, og skal have det fornyet. Og det er det, der sker igennem denne hukommelsesproces. Og dermed får Adam og Eva, altså dette guddommelige væsen, en første ny føling med mørkets princip. Og det frister til gentagelse, og gentagelse og mere og mere. Og da det hele tiden må forme sig som en hukommelsesproces, så er det ensbetydende med, at væsenet, det guddommelige væsen, trækker sig ind i sig selv, bliver kontemplativt, søger ind i sin egen indre verden, og det i så høj grad, at det til sidst helt mister følingen med sin omverden. Hvis vi skal oversætte din slutreplik lige før, så må vi næsten sige, at det er en slags symbolik på den endelige fordrivelse ud af haven, altså dette, at den faktisk væsenet vender sig bort fra den ydre verden. Kan man sammenligne det? Ja, det kan man i høj grad, og den ydre verden er jo i dette tilfælde utrygtigt den guddommelige verden, og det vil sige den verden, hvor væsenet lever i dagligt samliv med Gud, i dagligt samkøb med Gud, og det er jo også det, der ligger inde i denne Adam og Eva-myte. Det er jo en genial myte, som i virkeligheden er et symbolisk udtryk for den proces, der er forklaring på, at mennesket i dag er her i den fysiske verden, hvor det er. Til trods for, at det har en fjern fortid, hvor det levede netop som væsen i den guddommelige verden. Vi har alle sammen været knyttet til den guddommelige verden i en fjern fortid.
og er der kommet ud fra de problemer, som jeg netop har givet udtryk for, og er kommet i Adams og Evas sted og har fuldbyrdet dette syndefald, og hvor det former sig på den måde, at man mere og mere trækker sig ind i sin egen indre erindringsverden, og dermed lukker helt af over for omverdenen. Og det er så definitivt, at man til sidst helt mister evnen til at kontakte omverdenen. Hele det sansapparat, der skal til for, at man er i kontakt med omverdenen, det degenererer og forsvinder, sådan at man faktisk er kapslet inde i sin egen indre erindringsverden. Og dermed har man jo vendt sig bort fra den guddommelige verden, og dermed fra guddommen selv. Og det er interessant, at selve ordet synd, det betyder helt bogstaveligt at vende sig bort fra Gud. Så når man taler om, at det er syndefaldet, så ligger der altså kun det i det, at væsenet vender sig bort fra Gud på den måde, at det ikke kan interessere sig for Gud som lysets eksponent længere, men må vende sig imod den kontrast, der findes i Gud, og som har sit sæde i den fysiske verden. Og her er jeg altså i første omgang gennem denne hukommelsesproces. Jeg tror nok, at vi været lidt rundt i det her, hvis det jeg tror jeg også, at der er brug for. Ja. Fordi en af de ting, som vel nok er noget af det mest ekstreme for mennesker i vores situation, som befinder sig i, ja, i det mørke, ja, og i den begrænsning, og i den lukkede kælder der uden lys. Helt i middag, ja. Ja, det er vi utrolig med af, og ja, det du nu fortæller os er, at det vi vil hen til, det bliver vi utrolig med af, og der er kun en vej til det, og det er at søge samme princip igen. Ikke samme oplevelse, men samme princip under en eller anden form, i første omgang som erindring. Og det er vel nok noget, der er utroligt svært for mange mennesker. I hvert fald her i Vesten, det må man nok erkende. Mens man i Østen, hvor man igennem årtusinder har dyrket taoisme, ikke har nær så svært ved det. Fordi der ligger der jo selve tao, altså yin og yang-symbolet, der ligger det jo udtrykt, at det evige liv, det er også et evigt åndedræt, hvor man veksler imellem lys og mørke. Det ligger jo i de to figurer, der danner yang og yin. Og tilsammen danner de en harmonisk helhed. Og der kan man sige, at yang og yin-symbolet, det er også et symbol for guddommens totale helhed. I det Gud rummer både lyset og mørket i sig, som en forudsætning for, at Gud selv kan sanse, som en forudsætning for, at Gud selv kan værdsætte det lyse på baggrund af det mørke, osv. Kan man sige, at vores forudsætning for at vurdere denne kontrastoplevelse er meget intellektuel og meget lidt nærværende i vores nuværende bevidsthed? Altså, min personlige erfaring er, at masser af mennesker næsten vender sig bort fra åndsvidenskabens grundtanker på basis af det her, medmindre de klammer sig intellektuelt meget stærkt til at prøve at ville forstå det. Fordi det er så fremmed, så fremmed, så fremmed. Og de også meget får denne fornemmelse af, at skal vi nu til det igen? Ja, ja. Jeg vil ikke det onde mere. Nej, nej. Og det er ganske klart. Det er meget forståeligt, og det er jo i sig selv et klart udtryk for, at det, som her er blevet aktuelt for Adam og Eva, som den fremstiller, det må vi jo tage hensyn til, at denne myte, denne beretning i det gamle testamente, den giver sig ud for at fortælle en sand historie, og i Martinus fremstilling er det så meget mere en sand historie, som det rent faktisk har fundet sted, om end det her fremstilles i en allegorisk form, altså i en symbolsk form, med denne slange og dette kundskabens træ og så videre, så videre. Men det er en beretning, hvis pointe er, at Adam og Eva lader sig friste til at begå den eneste synd, der var forbudt i paradisets have, og med det resultat, at de bliver smidt ud af haven, fordrevet fra den, der bliver endda sat engle med flammesvær op, som skal forhindre dem i at gøre forsøg på at vende tilbage, og herunder også deres forsøg på at vende tilbage til at kunne plukke af livets træ, som sikrer det evige liv. Den verden, som var uden for paradisets have i myten, og som skildrer som en verden af torner og tisler og grød og tænders knidsel, og hvor mennesket skal tjene sit brød, sit ansigt sved og kvinden føde børn med smerter osv., det er den fysiske verden, som vi kender den. Og under andre omstændigheder, så fortæller jeg denne myte, at mennesket blev fordrevet til en verden, der var uden for paradisets have. Og det er den verden, vi er i her nu, og hvor vi har fået så rigeligt nok af den, at det er mere end forståeligt, at det er ufatteligt for os, at nogen kan lade sig friste til at forlade den verden, vi så inderligt længes imod. Men det er jo så omvendt med bekræftelse netop på sult- og vældelsesprincippets funktion og effektivitet. Fordi vi er midte af mørket og længes efter lyset, mens væsenerne i den guddommelige verden, efter over millioner har levet en ferietilværelse, er blevet midte af det,
og længes efter nogle nye udfordringer, nogle nye måder at opleve på osv. Og det kan kun ske ved, at man søger tilbage til modsætningen til det, man er i, altså mørket. Man har da også problemer allerede i dag med folk, der vonder sig under de der 3 ugers ferie, de skal til at gå på en eller anden meningsfuld måde. Hvis det drejer sig om mennesker, der ikke har stærke interesser eller rigtig kan beskæftige sig selv, så varer det jo ikke så længe, før det, som skulle opfattes som et privilegium, nemlig at have fri fra arbejde, at det så at sige bliver et helvede, som får dem til at længes tilbage til arbejde, selvom det måske ovenikøbet er trist og trivielt arbejde. Bare fordi det bryder den ensformighed, man kommer ind i ved at have privilegiet. Og dermed har man da et praktisk eksempel på, at sådan noget ikke alene er tænkeligt, men rent faktisk finder sted. At et privilegium afvises til fordel for noget, der er ringere, simpelthen for at få en anden situation. Helt bortset fra, at billedet naturligvis ikke er fuldkommen i denne her sammenhæng, eftersom det jo ikke er en tilbagevenden til den samme status. Det er det så ydermere ikke, men det kan vi så føje til. Ja. Ja. At det jo er et udtryk for en helt ny oplevelse, på en helt ny måde, med nogle helt nye evner, og med nogle helt andre bevæggrunde. Og, ja. Altså kort sagt, en ny oplevelse. En fuldstændig ny oplevelse, ja. Selvom vi nu lige har sparket os selv ud af den guddommelige verden, så vil vi nu altså blive der lidt endnu. altså ud af paradiset. For paradisets grundlag, det var jo ikke mindst intuitionen. Naturligvis alle erfaringsgrundlagene og alle de ting, som vi har oplevet igennem det, vi har skabt som evner i vores nuværende verden, i den fysiske del af det egentlige menneskerige, den åndelige del af, og videre frem i visdommens rige og altså den guddommelige verden. Jamen, intuition har vi jo altså 100% af, når vi får det. Og det får vi jo efter igen kosmologiens opfattelse i begyndelsen af det egentlige menneske. Altså inden for en overskuelig fremtid på kun nogle ganske få årtusinder. Og igen, det er 100%. Men at have 100% er jo ikke det samme som at kunne bruge det redskab, man får 100%. Vel? Jamen i virkeligheden har man heller ikke 100% intuition, når den starter. Nej. Man har måske kun 1% intuitionen af det, der rent faktisk er den totale kapacitet. Og det ligger jo i, at det er jo et åndeligt legeme, som så har forbindelse med nogle fysiske hjernecentre. Fra en latent tilstand kommer det ind i en aktiv tilstand, men er jo ganske spædt og fosteragtigt på det tidspunkt, hvor den kosmiske bevidsthed træder i kraft. Der jo er virkningen af dette legemes virksomhed. Og kosmisk bevidsthed, det er jo det at have bevidsthedsfællesskab med Gud, altså kunne gå ind i databanken og hente ud, hvad man har brug for. Men ligesom den nyfødte kattekilling, som lige har fået åbnet øjnene, først skal til at lære at bruge dem, og ud fra det gøre erfaringer, og så igen bruge de erfaringer til at basere sit liv på, så gælder det på et højere plan selvfølgelig, også for det nyfødte rigtige menneske, der har fået intuition under viljens kontrol, at det skal jeg først til at lære at bruge den, til at begynde at orientere sig i den fantastiske verden, som intuitionen giver adgang til. Og det er en lang proces, og samtidig er det jo utryggeligt et nyfødt intuitionslegeme. Man kan sige, at det væsenet har fået, det er i virkeligheden kun en nyfødt kosmisk sansebegavelse, som blandt andet også inkluderer, at det begynder at kunne sanse ind i den åndelige verden, der bag den fysiske verden, så det ikke længere er en abstraktion, men noget konkret, det kan sætte sig ind i. Men det er altså et spædt intuitionslegeme, som er undergivet et vækstforløb, som giver det større og større bæredygtighed, større og større kapacitet, frem igennem det rigtige menneskeriges fysiske og åndelige del, og hvor det tager til endnu mere i visdomsriget for at kulminere i den guddommelige verden. Og først på det tidspunkt, hvor det kulminerer i den guddommelige verden, har væsenet 100% kosmisk bevidsthed og 100% intuitionskapacitet til rådighed. Men det er først på det tidspunkt. Man kan vel sige, at selv når det får sin gennembrud, sin kosmiske oplevelse, at så har den en slags 100%, men den har ikke rigtig noget at bruge den til, så det er i virkeligheden kun 1%. Jamen altså, det har heller ikke 100%, fordi det intuitionslegeme er meget spædt på det tidspunkt. Men det kan vel rette dette legeme, eller denne sansebegavelse, mod en hvilken som helst ting, og fremskaffe et facit. Det kan det. Og det kan få svar på alt, hvad det kan spørge om. Nemlig. Og derfor vil det opleves som en kolossal forvandling. Jamen, det er klart. Det er et kvantespring, evolutionært kvantespring af dimensioner.
Hvis man nu skulle præsentere intuitionen, forskellen mellem, skal vi sige, den egentlige menneskerige og så den guddommelige verden, hvordan vil du så prøve at forklare sådan en forskel? Ja, det kan man jo gøre på forskellige måder, men først og fremmest med hensyn til det at håndtere idémateriale. Mm. Man kan sige, at på samme måde som intelligensen er evnen til at håndtere erfaringer, der er indhentet gennem sanserne, håndtere dem og kombinere dem og forvalte dem og administrere dem i overensstemmelse med logik, og hvor denne intelligens vokser så stærkere og stærkere igennem det samme forløb, vi har talt om, sådan at man til sidst kan jonglere med ufattelige datamængder, som man har overblik over og indblik i alle sammen, og kan kombinere stadig nye variationer på en meningsfuld måde, så der opfylder et tilsigtet formål. På samme måde kan man så med intuitionen håndtere et mere og mere omfattende idémateriale, også et mere og mere abstrakt idémateriale, som trækker større og større mængder ud af den guddommelige databank i de projekter, man der beskæftiger sig med. Og men det er på modelplan, om jeg så må sige. Men det er bare et udtryk for, at det foregår i meget lette pointemæssige materiekombinationer, om jeg så må sige, jævnfør det med formelen. Man kan altså have en formel på en kilometer, man skaffer sig overblik over med det samme, og man erstatter den med en ny, og man kombinerer nye formler med hinanden, og det siger hele tiden både en selv og de andre noget. Men det er kun formler, man arbejder med, altså for nu at blive billedet, fordi selvfølgelig tager det sig anderledes ud i virkeligheden. Men altså, det er på dette principplan, man arbejder, og med det fuldt udviklede intuitionslegeme, der kan man altså håndtere ufattelige mængder af disse formler, af disse faciter, af disse idéer, modsat hvad det nyfødte rigtige menneske kan. Det kan kun bære nogle ganske små brøkdele af det, som væsenet i den guddommelige verden kan. Så det er evnen til at behandle meget store idékoncentrationer og kombinationer, det handler om, når man taler om intuitionslegemets vækst og kulmination. Kunne man forestille sig, at et spørgsmål ville blive stillet, der hedder, vi har hørt om disse legemer og deres forskellige artede måder at udtrykke sig, altså forskellige kombinationer, disse grundenergier. Og blandt andet så ved vi så, at følelseslegemet er meget aktivt. Det er kulminerende i den egentlige menneskerige. Altså, ja. Og det kan så også udtrykke dette følelsesvæsen, som virkelig kunne udtrykke varme, dybde og verdenskendløseren, for eksempel. Ja. Hvis vi så går til den verden, som vi nu befinder os i, så har vi jo allerede nu haft to fornedadgående trin, hvis man kan sige det sådan. Ja, hvad følelseslivet angår. Og man kan så spørge om, og det ved jeg godt, der ikke er, men man skal opstille det hypotetiske spørgsmål. Rigtig det retorisk spørger du. Ja. Bliver det for koldt? Nej, det gør det ikke, fordi for det første, så må man forstå, at som du rent også siger, så er følelseslægene degenererende fra det rigtige menneskerige, er fuldbyrdet, og så altså gennem visdomsfriheden, den guddommelige verden, der degenererer det mere og mere, men på en måde, der er afstemt med den rolle, som de lægemer, der nu er bærende, og det er intelligens- og intuitions- og hukommelseslægeme, den rolle, de spiller, er det degenererende følelseslægeme afstemt efter på en sådan måde, at resultatet af den samlede virksomhed, det er den fuldendte livskunst. Hvilket må forstås på den måde, at væsenet har det rigtige menneskerige bag sig, og har igennem dette lange forløb indarbejdet en enorm tradition for, hvordan en skabelse skal være, for at den også i følelses- eller emotionel henseende er fuldt tilfredsstillende, opfylder alle kunstens normer og krav til skønhed og så videre. Så det er så indarbejdet, at det et princip kan man slet ikke komme bort fra, men man beskæftiger sig bare ikke med det længere så meget som de andre ting, det som intelligens- og intuitionsenergien står for. Det er selvfølgelige ingredienser, som er til stede i de omfang, der skal til, for at skabelsen er fuldkommen. Der er vel også noget interessant i, at det sidste legeme, som vi jo igen ikke har talt så meget om, nemlig instinktlegemet, at det er vel også befordrende for denne skønhed, i det, at der nu er blevet lavet en slags automatik. Jamen det er det, jeg nemlig prøver på at sige. Nu vil jeg bare have ordet instinktlæge. Så kan man sige, at når det sker på den måde, jeg har prøvet at fremstille, så sker det jo fordi, at følelseslægemet indgår et samarbejde med instinktlægemet,
som er af betydning i denne sag. Men vi må dog så, men altså det er måske fra start for en mikrofon, men vi må samtidig huske, at i visdomsriget er instinktlænet latent, så der kan det ikke rigtig spille den rolle. Så det man kører på, det er traditionen fra for det rigtige menneskerige, og man har jo stadigvæk føling med væsenerne i det rigtige menneskerige. Disse verdener skygger jo ind over hinanden, og gør, at man er altså, i kontakt med hinanden, ligesom folk, der bor i den samme bygning i flere etager, og som har kontakt med hinanden. Ja, og som har kontakt projekter, og som har kontakt. Ja, som har kontakt med hinanden. Vel at mærke. Ikke kontakt, netop, ja. Så der er ikke på nogen måde tale om, at det emotionelle element mangler i sammenhængen, men man lægger bare større vægt på de andre ting, fordi det er dem, der er så nye i sammenhængen, at de kan tilføre livsoplevelsen noget afgørende nyt, og det er stadigvæk det, det handler om, det er at få tilført livsoplevelsen afgørende nyheder, så den stadigvæk er værd at opleve. Nu hvor vi sidder og taler om et rige, hvor kulminationen af intuition gør sig gældende, så går det ikke noget, at vi vælter os tilbage på jorden her til vores egen situation, hvor vi står over for en meget svagt begyndende intuition, som jo selvfølgelig er til stede, men i et meget lille omfang, og som jo ikke hver eneste dag kaster facitter i hovedet på os, så vi er i stand til at kunne gennemskue situationen. Hertil kommer jo så, at hvis man går så en tur i New Age-bevægelsen og i det hele taget i interesseområder for åndelige interesser, så er ordet intuition jo, ja undskyld jeg siger det, men det er nærmest misbrugt. Og i dag kan man jo gå på kursus og lære intuition. Det er der jo masser af. Og hvis vi skal efter ærlighedens princip virkelig definere og skabe definitioner og forståelser for bare deklaration. Hvad er egentlig det ene, og hvad er egentlig det andet? Ja, så har jeg i hvert fald en udgangsposition, der hedder de fem i'er, hvor at vi har noget, der hedder inspiration, vi har noget, der hedder intellekt, vi har noget, der hedder instinkt, vi har noget, der hedder intelligens, og så har vi altså også noget, der hedder intuition. Og karakteristika for intuitionen, for virkelig at lære den at kende, forstå, hvad der er intuition, det er måske en overraskelse for de fleste, fordi det er jo i virkeligheden noget meget gennemgribende, når det kommer til stykket. Intuition. Ja, det er sandt. Man kan fremdrage sådan forskellige aspekter af intuitionen som energi betragtet, og specielt med hensyn til den nytte, man kan have af den, den måde, den tjener en på. Fordi det gælder jo alle disse grundenergier, de er tjenende ånder for jeget, for vores jeg. Og vi har jo været inde på intuitionens måde at ytre sig på, som sanseevne betragtet, for det er jo trygtigt den evne, der sætter os i stand til at træde ind og få kontakt med Guds databank. Ved siden af det er intuitionen også en udpræget evne til at operere tankemæssigt uden for tid og rum, og det vil sige, at det er en evne til at tage evigheden i betragtning og håndtere evighedsfænomenet på en lige så forvæsnet, der behersker intuitionen, forståelig og klar måde, som vi med intelligensen kan takle tid og rumfænomenerne, hvad dyr jo for eksempel ikke kan. Så intuitionen er altså også en evne til at gå uden for tid og rum og operere i de parametre, som gælder der. Og det er meget nyttigt for væsener, der lever sin tilværelse i den åndelige verden, fordi det i en vis forstand er en verden uden for tid og rum, forstået på den måde, at det tid og det rum, der skal være, det skaber væsenet utrygtigt selv i sine egne projekter, i sine øjeblikkelige projekter. For en vis forstand, så kan man tale om individuel tid? Ja, det kan man skal jo godt. Ved hver det væsen har og skaber sin egen tid. Det gør vi også her og nu i virkeligheden. Vi føler jo selvfølgelig jo alle sammen forbundet med den samme tid, i og med at vi er relateret til jordklodens omdrejning om sig selv og rådsklokkerne og de uger, vi går med osv. Men i sandhedens rejse tjener det jo at nævne, at i virkeligheden, det fænomen, vi kalder tid, det er jo en bestemt fornemmelse, vi har inde i os selv, og den er utryggeligt privat. Og den kan være også meget individuel, jævnfør mand, der sidder og læser en spændende bog, hvor tiden flyver afsted, han mærker ikke det mindste til den. Modsat ham, der sidder i tandlægestolen, og bordet ryger lige ned i nerven der, og opholder sig der. Ja, altså for ham står tiden fuldstændig stille. Jeg har selv prøvet det engang. Og det var så raffineret, at tandlægen, han havde i sit konsultationsrum et stort hvidt ur, med meget spinkle viser, en meget spinkle sekundviser, og meget fin opdeling af skalaen i 60 sekunder.
Og til trods for altså, at viseren den jo selvfølgelig bevægede sig, så det, at han ramte nerven og holdt sig der et stykke tid, det gjorde, at det føltes fuldstændig som om tiden totalt gik i stå. Så det er jo altså to forskellige subjektive forhold til tiden, og tiden er først og fremmest et subjektivt fænomen. Intuitionen, det er altså evnen til at operere uden for tid og rum, og det vil sige, at væsenet med intuition kan forholde sig til de åndelige verdener og bølgelængder og sfære, der er på en lige så objektiv måde, som vi kan forholde os til forskellige geografiske destinationer her inden for tid og rum, med at vi kan lægge vores intelligens ind i bevidsthedslivet og koordinere med den. Så er der tilbage med hensyn til intuitionen at nævne den meget vigtige rolle, den spiller netop for idéskabelsen. Og der kan man jo så spørge, jamen, hvordan går det egentlig til? Hvordan er det så, at intuitionen i praksis fungerer? Ja, den fungerer som jegets evne til at fokusere på det, man kan kalde pointerne i al viden. Et hvert væsen har en vis mængde viden til rådighed. Det væsen, der er intuition, har en, og også guddommens samlede viden til rådighed. Og intuitionen er i den forbindelse skabemæssigt væsens evne til at udvælge et bestemt forråd af videns pointer og organisere dem i et bestemt mønster. Og det kan det blive ved med at lave om på, det kan lægge mønstret om på disse videnspointer på en sådan måde, at hver gang der kommer det et mønster, så svarer det til en ny skabelsesidé. Det kan omorganisere ideen hele tiden, sådan at hvis man så begyndte at følge den op, så ville der ud fra hver idé eller hvert mønster, som den viden er organiseret i med sine pointer, der ville komme et fuldstændig nyt projekt til syne. Altså Utzons operahus i Sydney, det kunne bygges op på tusinder af forskellige måder, ud fra de forudsætninger, som allerede er til stede i det hus, vi kender. Og de kunne alle sammen blive lige så skønne, hvis intuition og intelligens og hukommelse det arbejdede harmonisk sammen på en tilstrækkelig kapabel måde. Så kunne der bygges lige så mange forskellige slags Utzon-huse, som er næsten, det er næsten ubegrænset antal. Projekterne igen. Ja, det er nemlig det. Og det er simpelthen ved at omorganisere pointerne i forhold til hinanden. Det er den tredje, meget, meget vigtige side af intuitionen, og den, der ikke mindst gør det muligt at blive ved med at skabe nye ting i den åndelige verden, og dermed klare de krav til skabeformåen, som er gældende i den åndelige verden. Så det var intuitionen forløbigt, og intelligensen, den, hvis nu vi skal lige prøve at gå igennem de fem i'er der, intelligensen, ja, det er som sagt evnen til rationelt at bearbejde erfaringsmateriale, sådan som vi kender det i enhver proces, hvor der skal skabes projekter på intellektuelt grundlag alene. Og dermed har vi så intellektet med i sammenhængen, fordi intelligens er en ting, intellekt er en anden ting. Og intellekt, det vil jo sige menneskets evne til at netop forbinde erfaring og intelligensfunktion med hinanden. Det er intellektet i mennesket. Og det er derfra inspiration. Og det vil sige, det kan man også sige. Og det drejer sig om et samspil mellem intelligensen, som står for det rationelle, det logiske, og så hukommelsen, der står for hele erfaringsmassen, og hvor disse to arbejder sammen på en sådan måde, at man får en intelligensmæssig bearbejdning af de erfaringer, som der er troet. Det er intellektet. Så var der instinktet i det evne til at organisere og etablere automatfunktioner. Og endelig inspirationen, hvis nok som den sidste. Ja, indfølingen. Når indfølingen... Ja, som jo er gemen, undskyld udtrykket, lavpsykisk evne fra dyreriget, som stadigvæk vedholdende gør det muligt for os at optage indtryk af en slags målebar, altså simpelthen bare en måling af vores omgivelser, ja, som kommer ind og som etablerer sig som et faktisk meget svagt anelsesbillede, ja, som dog giver nok til, at man får en fornemmelse af, hov, det er sådan. Ja. Det må jeg prøve. Altså en slags pseudo-intuition? Ja, en slags pseudo-intuition. Ja, faktisk. Det er faktisk et rigtig godt udtryk for det. Det er det. Uden de klare facitters tilstedeværelse, men måske snarere... Uden den kendskærningernes overbevisning, som ledsager den ægte intuition. Helt en vag fornemmelsestruktur, der vibrerer og gør, at man føler, man må. Ja. Og så gør man. Ja, vist. Hvis man er mod nok til det. Ja. Og tror på det. Og så inspirationen, ja, det er jo der, hvor man gribes af det eller det på en sådan måde, at det fornyende engagement kommer til stede, til at for eksempel intellektet kunne frembringe et virkelig smukt resultat. Mm. Og i nogle tilfælde kan man tillægge inspirationen
den kraft, der enten kommer indefra, altså ja. Hvor det er, hvor det er noget, man selv skaber, eller ja. Hvor en åndelig verden ja. er medskaber af impulsen. Indbyder det, ja. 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 Og derfor kan man egentlig skelne mellem to slags inspirationer, ja. Den indefra kommende og den ja. Udefra kommende. Ja, det kan man. Og opdele på den måde. Ja. Hvorfor vi specielt lige pludselig kaster os over det i vores gennemgang af den guddommelige verden, er jo fordi, at her møder vi toppen af ierne, af de fem ier, nemlig ja. Intuitionen, som jo er ja. Dem alle suverænt overlegen. Ja. Og jeg har personligt følt, at mange mennesker har problemer med at skelne imellem dem. Og spørgsmålet lyder meget tit, hvordan skelner man nu egentlig mellem dem? Mm-hmm. Og dertil kan vi to så nikke og sige, ja. Det gør jo på den måde, vi lige har forklaret. Ja. Meget teoretisk, ja. Og i praksis meget svært. Men vi kan da sige en ting i hvert fald, at hvis man skal støtte sig til Martinus udsagn om intuitionen, så er man ikke i tvivl, når intuitionen brager igennem. Ja, absolut ikke. Og så bliver man samtidig afklaret med hensyn til alle de andre problemer. Ja. Fuldstændigt. Så der er vi ikke i tvivl om, når det ene er det ene. Det er man ikke. Det er en så evident oplevelse, når intuitionen træder i kraft, at man slet ikke er i tvivl om, at det er noget helt nyt, der sker. Nu har vi ligesom hørt om intuitionens kendetegn i den guddommelige verden. Hvis vi nu skulle slutte denne udsendelse af med at føre os langt væk igen fra den guddommelige verden, som er topmålet af forbruget og evnen til at bruge intuition, og så til vores lille verden, hvor det virkelig er en latent stadie. Er der vitterlig slet ikke nogen kendetegn, både ydre og indre kendetegn for intuitionen her i vores verden, sådan rigtig reelt? Der er jo nogle idéer. Altså, om intuitionen gør sig gældende på en sådan måde, at man ligesom kan pege på fingeraftryk fra den. Ja. Det må man jo absolut sige. Altså først og fremmest for menneskets egen skabelses vedkommende, så er den befinder sig jo i udstrakt gæld til idévirksomhed. Og idévirksomhed, uanset på hvad plan den foregår, står i gæld til intuitionsvirksomhed. Og derfor må man sige, at selvom intuitionen er latent hos mennesket, og man kan måske vende tilbage til det at sige, at de træk, vi har, eller de udtryk fra intuition, ikke desto mindre i et vist omfang er kendt, er faktisk vidnesbyrd om, at det latente intuitionslegeme så småt begynder at røre på sig, at sparke i moders liv, så at sige. Og de udtryk, der er for det, det er netop den idérigdom, der kendetegner menneskets skabelse. Fordi der, hvor denne skabelse virkelig drejer sig om kreativitet, det er jo også et udtryk, man bruger mere og mere. Der, hvor der virkelig er tale om kreativitet i sammenhæng med skabelsen, der er tale om, at man presser det latente intuitionslegeme til at præstere, hvad der overhovedet kan lade sig gøre af en sådan sag, altså af et sådan latent intuitionslegeme. Man vrider det sidste ud af. Man vrider det sådan set til som foster at præstere noget, som selvfølgelig kun kan være en svag afglans af, hvad der vil være tale om, når det træder i kraft og bliver rigtig aktivt. Men det er så overlegen, det er en så overlegen energi, det er en energi med en så vanvittig gennemslagskraft, at selv det lidet, man kan vride ud af det som fosteragtigt legeme, det er nok til at kendetegne den skabelse, mennesket kan udøve som betydelig overlegen i forhold til en ikke-intuitionsbåret skabelse. Det, jeg tænker på, det er, at vi har jo fag, hvor det at være kreativ er sagen, hvis man overhovedet vil være med inden for det påkendte fag. Det kan være grafikere, det kan være kunstnere, det kan være inden for reklame osv. Der er jo direkte pres ind på disse mennesker, for at de skal undfange stadig nye idéer. Og det handler om med disse idéer, det er jo altså, at de påkendte mennesker kan så at sige udkrystallisere af den samlede viden og know-how, de har, at de kan udkrystallisere denne viden i stadig nye mønstre, så at sige, sådan at den kan udnyttes som udgangspunkt for stadig nye skabelser, der tjener nogle bestemte relevante formål, en reklamesag eller hvad det nu kan være, ikke? Det er udtryk for, at mennesket presses i disse stillinger til at drive deres intuitionslegeme til det yderste af, hvad det kan præstere, selvom det kun er i fostertilstand. Så det må man bare bekræftende på, at vi har eksempler på. Og for eksempel sådan noget som Utzons operahus, der jo er pragtfuldt i sin form. Jamen det er helt klart, ideen i det står igen til hans evne til at kontakte sit latente intuitionslegeme. Og om sådan er han eksponent for en masse mennesker, der kan gøre det der. Og vi taler jo netop, som du var inde på det før, om at der er masser af kursus i det at få intuitionen til at virke. Og disse kurser går faktisk på at
presse det latente intuitionslegeme, vi alle sammen bærer rundt på, til at yde det ypperste, det kan, ved at anvise nogle veje og teknikker og metoder, som det kan lade sig gøre på. Det er stadigvæk latent, og det, det kan præstere, er stadigvæk kun søluften i nærheden af havet, men det er bedre end ingen intuition. Det er bedre end ingen idévirksomhed. Hvis det så er intuition. Jamen det er givet intuition, fordi idéer er per definition resultater af intuitionsenergiens virksomhed. Jo, men min erfaring er, at folk misfortolker idéer og så indføling. Ja. Så altså, det er bare det, jeg vil sparke ind. Fordi det, så sker, det er, når idé, det er nemlig rigtigt, hvis det er idéskabende, så er det det latente intuitionslemme, som netop rører på sig. Men hvis det bare er noget med, jeg fornemmer, jeg føler, og jeg tror, og jeg mener, det, så er vi over i en forbindelse og indføling. Og det er meget ofte det, der bliver kaldt intuition. Men det, jeg taler om, det er altså der, hvor en idé bliver fuldbyrdet og udkrystalliserer sig et projekt, så for eksempel Utzons Operahus eller Händels Messias eller noget andet, som er til at føle på. Der kan man helt klart se, at udgangspunktet for denne skabelse er en genial idé. Altså, og det er jo skabekimen. Det er jo ligesom egetræet allerede er potentielt til stede i frøet, i ærenet, ikke? Sådan er hele Operahuset jo potentielt til stede i den idé, han har for sin skabelse, Utzon, eller hvem der nu er tale om, ikke? Og der, hvor det foreligger, der er det helt klart intuition, vi taler om. Mens der, hvor der taler om vage forsøg på at komme til forståelse af et eller andet, eller sådan noget, ja, der er måske i højere grad tale om indføling. Men vi var jo før inde på, at indføling kan betragtes som en slags pseudo-intuition. Og det kan man måske også inddrage her på den måde, at al begyndelse er jo svær, og det kan jo ret være, at nogle af dem, der går på intuitionskurser, nærmer sig en faktisk intuitionsvirksomhed via disse indfølingstilstande. Fordi på en eller anden måde må man jo ligesom få føling med, hvad det er, det handler om, dette intuitionslegeme, og hvad det er, det kan præstere. Og det får man ikke, medmindre det pludselig spontant sker et udbrud af intuitionslegeme. Det kan nemlig godt forekomme. Så taler Martinus jo om kosmiske glimt, og det skal vi vist vende tilbage til senere. Men der må man altså prøve på gennem teknikker at nærme sig at det at provokere intuitionslegemes virksomhed. Der kan man jo meget vel tale om, at det indledes med indfølinger, fornemmelser for, hvad det handler om. Det må nødvendigvis være meget, meget vagt. Hvis ikke at disse indfølinger skaber en decideret bremse på det egentlige intuitionslegeme i det... Ja, man kan spore af, så at sige. Ja, i de, i de processer, som er at skabe en aktivitet... På bestemte områder af vores energilegeme, der måske skal være nogle andre områder. På den måde kan man altså komme af sporet, hvis man kan sige sådan, og ligesom genoptage gamle instinkter som, eller strukturer, som egentlig skulle have været fjernet, og de kan ligefrem blive til en forhindring. Det kan meget vel ske. Men det må være et spørgsmål om at have nogle dygtige lærere. Ja, nemlig. Ja. Og forstå, hvad der er det ene, og hvad der er det andet. Akkurat. Så er der jo også en anden måde, vi kan påvise intuitionsenergiens virksomhed på i vores verden. Og det er jo bemærkelsesværdigt, når man tager i betragtning af den verden, der er så langt borte fra den guddommelige verden, som noget overhovedet kan være. Den verden, vi lever i, det er den guddommelige verdens antipol, så at sige. Og derfor er det jo bemærkelsesværdigt, at intuitionsenergien ikke desto mindre sætter sine fingeraftryk i vores verden. Og det gør den jo i den idérigdom, der kendetegner naturens mange forskellige livsformer. Alle de mange forskellige organismer, først og fremmest alle de mange forskellige byggeplaner, men dernæst den utrolige variation, der kan fremvises over de enkelte byggeplaner. For eksempel at pege på sommerfuglen, tænk på alle de forskellige arter af sommerfugle, der findes, alle mulige andre insekter, masser af insektformer, og hver især er de i utallige variationer osv. Græsser. Ja, også det. Snifkrystaller, snifnuk, altså snifkrystaller, ikke? Hele den enorme idérigdom eller variationsrigdom, der kendetegner det i udformning osv., det er helt klart intuitionens fingeraftryk i denne verden. Men der må man vælge med at forstå, at det er, hvad skal man sige, intuitionen på dåse i en vis forstand. Det var jo en herlig udtryk. Fordi det er jo utrygtigt, alle disse former, som vi taler om, selve grundlaget for dem, er jo netop tilrettelagt, som vi har før været inde på. De er tilrettelagt for længe siden i en fordoms åndelig verden.
Og så efterhånden er de blevet skudt ind i den fysiske verden, og kommer så til at udfolde sig her og gøre sig gældende her. Så de er godt konserveret? Ja, netop, ja. Ja, netop. Ja, det er vi også ved at være her. Det minder jo om, altså, så vi kunne måske så slutte med at citere Martinus, i det han jo om det spørgsmål siger, at så længe der findes en blomst på jorden, kan mindet om en højere verden ikke slettes ud. Simpelthen fordi en hver blomst med sin form, sin farve, hele det kreationsprincip, den repræsenterer, er en klar hilsen fra den guddommelige verden.